nåede jeg sørme til vejs ende her på Blue Ridge Parkway ved milemarker nummer 469, tæt på Great Smoky Mountains og Tennessee, helt ude i det vestlige North Carolina. Og jeg har altså kørt hele vejen op fra Front Royal igennem Shenandoah National Park, 105 miles der, og så også yderligere 469 miles her ned langs Blue Ridge Parkway. En fantastisk tur, som jeg varmt kan anbefale, og jeg lover altså også, at der snart kommer en e-bog, som I kan købe, hvor I kan læse meget mere om både Shenandoah og Blue Ridge Parkway i sin fulde længde.